Filtre og billedredigering. Det er nogle ord, du nok har hørt meget her for nyligt. Og det er fordi, de er begyndt at blive et rigtig stort problem på sociale medier. Hvorfor er de et problem på sociale medier, tænker du nok? Det vil vi fortælle dig om nu. Her ser du 2 billeder af den samme person. Et har et filter på, og et har ikke. Kan du se, hvad der er filter, og hvad der er fakta? De fleste filtre sigter efter at gøre folk pænere, som for eksempel at give glattere hud eller fjerne bumser. Dette kan lede til lavere selvværd. Måske har du prøvet det selv. Faktisk viser en undersøgelse af Børns Vilkår, at 38% af piger i 9. klasse og 28% af drenge i 9. klasse redigerer deres billeder, inden de deler dem på sociale medier. Undersøgelsen viser os, at hver 4. pige i 9. klasse er utilfreds med deres krop. Ligesom Børns Vilkår har vi også lavet en undersøgelse, som gik ud på, at vi havde 8 billeder, 4 redigerede og 4 ikke redigerede. Så gav vi vores forsøgspersoner, som var i gruppen 9. klasser, 8 stemmer hver, og så stemte de på de billeder, de synes var pæne. Ud af de 136 stemmer blev 43% ikke brugt. 26% blev brugt på de ikke redigerede billeder, og 32% blev brugt på de redigerede billeder. Dette viser, at mange synes redigerede billeder er pænere end ikke redigerede billeder. Nu har vi forklaret, hvad filtre og billedredigering kan gøre, så vi håber, at næste gang I er på sociale medier, I vil tænke, er det filter eller fakta?